Nå. Geotermisk energi. Hvordan udnyttes geotermi som energikilde? Geotermisk energi, også kaldet for geotermi, er en vedvarende energiform. I geotermi udnyttes geotermisk energi ved at man indvinder varme, som strømmer mod jordens overflade og overflade fra jordens indre, hvor temperaturen kan være helt oppe på 5.000 grader. I jordens indre dannes varme ved radioaktive processer, der mindes som de processer, der sker op i solen. Geotermi udnyttes ved det varme vand, der findes i porøse sandstenslag, pumpes via en boring, og det er sådan en produktionsboring, det kaldes, og det er så op til overfladen. Her indvindes varme via varmeveksler, hvor efter det afkølte vand pumpes tilbage i undergrunden i en anden boring. Geotermisk energi er en udnyttelse af vand i undergrunden, som er blevet opvarmet af varme fra jordens indre. På geotermisk udnyttes varmen til at skabe billig, miljøvenlig og støjsvag energi til f.eks. fjernvarme, som den mest oplagte anvendelsesmulighed for Danmark. Og så et eksempel på, hvordan sådan et geotermisk anlæg kunne se ud, så har vi sådan en lille figur her. Og systemet fungerer ved, at man pumper vand op fra undergrunden her. Og det hentes fra en 2,5 km dybde, eller hvor lang dybden nu skulle være, hvor det er cirka 73 grader varmt. Og jo længere man bor ned, desto varmere vil det så også blive. Men vandet stiger sig selv op til 100 meter under overfladen, hvorfra det pumpes helt op. Det varme vand er meget saltholdigt, og derfor kan ikke bruges i de almindelige varmeanlæg. Og i stedet pumpes det forbi noget koldt vand, der opvarmes til 70 grader. Når vandet fra undergrunden er kølet ned til 17 grader, sendes det tilbage i undergrunden, som ses her. Og det gør man, at man sikrer trykket i noget vandreservoir, og vand hentes fra, og der hvor vandet hentes fra. Og det vand, som man henter op fra jorden, indeholder 12 gange så meget energi, som man bruger på at pumpe det ned igen. Så hvis strømmen til pumperne kommer fra vindmøllerne af, så ender det samlet med at være en meget miljøvenlig form for boligopvarmning. Yes. Der kan nemt opstå problemer i forhold til geotermisk energi. Selve etableringen af anlæggene, der udvinder geotermisk energi, kan være meget dyre, og de her anlæg, de har ofte en stor økonomisk risiko. Og man kan udnytte geotermisk energi afhænger også af hvilke naturlige ressourcer, der er til rådighed. I Danmark, så, som vi kan se her, har vi en del varme i undergrunden, og derfor er geotermi muligt at udnytte. Vi har en del anlæg i Danmark, men grunden til, at vi ikke har et større antal af anlæg, er først og fremmest, som jeg lige sagde, den økonomiske risiko. Men også lige så meget mangel på veluddannet personale til at drive anlæggene. Derudover kan der opstå mange tekniske problemer på anlæggene, som hurtigt kan koste mange penge. Så når det kommer til at udvinde energi, så er det faktisk både nemmere og billigere at bruge fossile brændstoffer. Er der miljømæssige ulemper ved geotermi? Geotermisk energi er meget ren, og derfor forurener ikke miljøet. Da ingen drivhusgasser udledes, tilføjer geotermisk energi ikke til drivhuseffekten. Det berører heller ikke lokale økosystemer, fordi geotermisk anlæg ikke behøver en masse plads, men er afhængig af, hvor boring opstår, mineraler og gasser, som er farlige, kan frigives, og disse farlige materialer kan være svært at skille sig af med, eller ren og kan forårsage alvorlig fare under opførelsen. Så produktionen af elektricitet i geotermisk anlæg indeholder en alvorlig risiko for forurening, varme i form for damp, der bliver udvundet af jorden, indeholder ofte svovldioxid og kulstofemissioner, som er store forurener af atmosfæren og øger drivhuseffekten. Generelt er geotermisk energi produktionsudgivelser færre emissioner i forhold til kernekraft og kulfyre. Men på grund af manglende kontrol over, hvad der er udvundet, kan planter frigive store mængder svovl på en gang, hvilket kan være særligt farligt for nærliggende befolkede områder. Så
geotermi er både rent og urent for miljøet, fordi selve geotermisk energi er rent, men produktionen og til det er en ulempe for miljømæssigt. Yes. Som vi kan se her på figur 2, så har vi forholdsvis meget varme, som jeg sagde før. Der er selvfølgelig andre lande med bedre naturlige ressourcer, som hernede. Men Danmark er godt deroppe af. Som vi kan se her på figur 3, så er Danmark ikke ligefrem det land, der udvinder mest geotermisk varme med produktion om året. Vi ligger faktisk helt nede i bunden, lige over Schweiz, som er den sidste. Men vi kan trods alt udnytte energien. Hvis man skulle satse på en form for grøn energi i Danmark, så skulle det nok ikke være geotermi, da andre energiformer er mere relevant for et lille land som Danmark. Dog er geotermi helt sikkert en energiform, der kan bruges i Danmark og vil kunne udvinde en stor mængde af energi. Så her til sidst så har vi lige en lille video, som illustrerer, hvordan de her anlæg fungerer. Her på videoen så ser vi så, at selvom det er varmt eller koldt udenfor, så skifter temperaturen i undergrunden sig ikke. Det ser vi her om lidt. Derfor spiller vejret for os på jorden ikke rigtig nogen befolkning på, hvordan man udnytter geotermi. Så her kan vi så se, hvordan den her energiform bliver brugt i en normal husstand. Men der kan man så bare se, at vandet er blevet pumpet rundt i undergrunden. Og det er også derfor, man kan sige, at geotermisk energi også er en vedvarende energikilde, fordi varme ændres ikke ned i undergrunden. Så der er altid varmt, som vi altid kunne bruge for noget varmt energi fra selve undergrunden. Men også som vi viste før, at det varme kommer op fra her, og så når det bliver nedkølet, så kommer det ned det her rør igen for opvarme igen. Ja, og det er så også derfor, at det er smart at bruge, fordi for at vi ikke opbruger alt grundvandet, som vi pumper op, så putter vi det ned igen, og så kan man ligesom bruge det igen. Så det var vores fremlæggelse Om geotermisk energi. Yes.